Og vi har publikum i år. Jeg har taget... Volumen i hendes syver i dag, og det gør, at
Så er det fra bevaring. Og meine Kamera, der hab ich dir von den von der Folie für den Handy. God muskulatur, stærk ryg, altså hun er meget velfurtet. Til de danske mesterskaber. Og de blev nummer 5. Så giv dem lige en kæmpe hånd. Det var jeg mega stolt af. Holdet er halveret i dag. De plejer at være 26. Men vi er gået på sommerferie. Så nogle af formationerne ligner ikke helt det, de plejer at være. Dengang, der hed festen Land og By Mødes. Det var jo på den tid, lige efter 2. verdenskrigs afslutning, hvor der var brug for at feste, men også for at bringe land og by sammen. For sagen var jo den, at der var rent faktisk var mangel på fødevarer i Danmark. Landbrugsproduktionen var kommet nogenlunde igennem krigsårene, og landbefolkningen havde fødevarer nok. I 1972, der valgte danskerne at stemme os ind i EF.
der jo så siden blev til EU. Kort tid efter kunne vi opleve det modsatte af, hvad vi havde i 50'erne. Nemlig smørbjerge, mælkesøer, og slet ikke at tale om overskudslager af korn. Ja, det står jo dybt på pres til fødevarene, manden, der var i 40'erne. Konsolideringen i primære landbrug har aldrig gået hurtigere, end det gør nu. Her tænker jeg ikke på den økonomiske konsolidering, men rettere på den strukturudvikling, som brønder det ud af. Med en fattig hast. Så bliver det jo dårligt brugt på bagsvæg for en stund. Og bankerne har jo travlt med at få nedbragt gæld i landbruget, og det kan også være i egen interesse. Det er jo alt sammen med til at bedre situationen, indtil vi opnår eller kommer til den næste lavkonjunktur. For den ved vi, den kommer. Vi flytter os. Ja, vi flytter os.